op. Nej, der er nogle enkelte hænder, de er meget unge. Prøv at se ham der står der lige i midten, det er en han. Ham der står på midten. Ja, den går meget lidt lidt småbegyndende horn. Ja, de er lidt på den nu. Ja, fordi han kan ikke helt finde ud af, hvor pokker de skal gå hen. Men der må nogen, der må have skræmt dem. Ja, de er blevet skræmt af et eller andet. De kommer derovre. De kommer derovre fra. Ja. Men det er sjovt, så er de skræmt det. Men ham så vi da heller ikke. Nej, ham har vi gået lige forbi. Det er også god camouflage, når vi bare lægger os ned, så vi er. Ja. Skal vi det også? Nu gik før i år i gang.